Jeg vil gerne byde hjertelig velkommen til den årlige tradition med fiskeriaktion her på Borg Havn. Herzlich willkommen zum alle. A very warm welcome to everybody. This auction will be in Danish kroner, and everybody will raise with 10 kroner. Så jeg skal sådan set bare høre, om I er klar? Ja. Det er godt. Jeg er mere interesseret i, er I klar til at give nogle gode priser? Det var godt. Hvad så? Hvad har vi at byde på? Hvad er det første? Vi går lige 6 ørter her. Der er nogle fraktionsørter. Ja, skjolden. Nej, ørter. Ørter? Forrellen. Forrellen. 6 styk. 6 styk. Hvad skal vi have for dem? 50 kroner. Hvor er den henad? Hvor er 50 kroner henad? Derovre, hvor er 60 kroner. Der, hvor er 70 kroner. Den er derovre, Sipsi-kronen. Aksi-kronen. Hvor er 80 kroner henad? Vi har 70. Du har den til 70, men du må gerne give 80. 90 kroner. Hvor er den henad? Er der ikke nogen, der vil give 90 kroner, så er det 80 første. Det er jo sindssygt billigt. 80 anden. Tredje solgt. Værsgo. Og jeg skal nok lade være med at sige, hvem der er torsk, men der er en torsk herop. 50 kroner. Hvor er den henad? 50 kroner. Der. 60 kroner. Hvor er den henad? Den var 60 kroner. 50 kroner her, 60 kroner der, 70 sipsi kronen, hvor er den hen af, 70 den er der, og 80 den er der, 90 den er 90, 80 er der, 90, hvor har vi 90 hen af, kan vi få 90 nogen steder, vi har den der, 90 der, 100 derover, 100, 110, 110, til venstre, der står en derovre, 110, 120, 110 der, 120 hvor er, 120 henad, 110 er derovre, 120, 110 første, 110 anden, der var 120 der, det var godt, 130, 130 der, 140, 130 derovre, hvor er 140 henad, 140, 130 derovre første, 130 anden, solgt, en stor torsk for 130 kroner, det er godt nok billigt. Og hvad er det? Skrubber. Skrubber! Ha! Aus dem Førde. From the bay out here. A local speciality. Hvor mange er der? 6 flåd. 6 flåd! Og det er virkelig en specialitet. Det er noget af det bedste, man kan få her. Hvor starter vi hen af? 300 kroner. Jeg starter simpelthen med 100, for det er det ypperste, man kan få. 100, hvor er den hen af? Den var der. 110, var den der? 120, 120 der, hvor 130 henad. Den er der, 130, hvor 140 henad. Den er der. 150, ja, 150, hvor 160 henad. Var den derovre? 160, hvor den henad? Der. 170, 170. Den var 170, hvor den henad. Vi har 160 derovre. 170, 170 var ikke nogen steder. Den var der. Vi nærmer os de 300, du startede med. 180, 100 aksik. Ej, du skal ryste på hovedet, du skal nikke på hovedet. 180 derovre. Hvem, nej, 170, undskyld, 170. Hvem sagde 180? 170 første, 170 anden. Var der nogen, der sagde 180? Det var det ikke sådan, solgt til 170 kroner derovre. Værsgo. Det er ham med hat. Ja, ja. Helt nede bagved. Ja. Det kommer der en hummer her. Ah. Den er kun en klo. Sehr gut. En hummer? Ja. 50 kroner, 50 kroner. Den har kun en klo. Den anden har en bitten finger af med. Det var 50 kroner der, 50 der. Hvor er 60 kroner henad? Hvor er 60 kroner? Der. 70 kroner, der. 80 aksik, ja. 90, 90, ja. 100, ja. 110, 110. 100 der. Hvor er 110 henad? 110. 110, hvor er den henad? Jeg kan ikke se 110, du har den til 100 første, du har den til 100 anden. Hvor er 110? Den er ikke, du får den til 100. Tak, tak. Det var også fordi vi skulle passe børnene, ikke? Ja, det er så godt. 110, 120, har vi den nogen steder? Den var der. 130, der. 140, yes. 150, 150, der. 160, ja. 170, 170, 160 første,
160 anden. 170, ja! Godt! Hvis I bliver ved, så får I den, det lover jeg. 180! 170 første. 170 anden. Værsgo. Okay. Sehr groß. Sehr gut. Hvad hedder den på tysk? Langen eller sådan noget. Det er en langer. En rigtig god fisk. 50 kroner. Hvor starter vi henad med 50 kroner? Det gør vi der. 60 kroner. Hvor henad? 100. 110. 110. Der. 120. Der. 130. Der. 140. 150. Ja. 150. 150, 150, 160, der, 170, 160 der første, var der nogen, der sagde 170, må se, hænderne op, 170, 160 første, 160 anden, var der ikke nogen på 170, det var der ikke, 160, værsgo. Så er der havtaske, den smager godt, vi starter med 50 kroner, 50 kroner, hvor er det henad, den var der. 60 kroner. Hvor var den henne? Den var der. 70 kroner. Hvor var den henne? Den var der. 80 kroner var der. Aktie 90 kroner. Den var der. 100. Den var der. 110. 110. Hvor er den her? Jeg har 100 herovre første. Hvor er 110 henne? 110 er ikke nogen steder, så du får den der til 100 kroner. Værsgo.